Ja, vi har valgt et program fra Danmarks Kommunistiske Parti, DKP, skrevet i 1921. Og vi vil gerne snakke lidt om kildetypen, afsenderen, hovedpunkter, tendenser i teksten, og hvilke historiske begivenheder det kan være med til at belyse. Ja. Så, hvis vi begynder med kildetypen. Det er som sagt et partiprogram afsendt af Danmarks Kommunistiske Parti, DKP, skrevet i 1921. Og vi kan lige sige, hvorfor er det relevant? Jamen det er det jo fordi, at ved at kigge på netop den her type, altså et partiprogram, så burde der jo være nogle klare tendenser og en klar subjektivitet, og sikkert også nogle ideologiske kampe eller mod andre ideologiske modstandere. Og afsenderen må betegnes som at være DKP, altså Danmarks Kommunistiske Parti. Og faktisk, da det blev dannet i 1919, så hed det faktisk Danmarks Venstre Socialistiske Parti, men kort efter skiftede sig navn til DKP, altså Danmarks Kommunistiske Parti. Og partiet fik stor inspiration fra hovedorganet, altså den internationale kommunistiske komité, som hed Komintern. Altså det var i høj grad et talerør for Moskva, og de byggede jo selvfølgelig på de samme kommunistiske og marxistiske idéer om en stærk stat. Og da partiet blev startet, var der en del tumult. Der var en lidt uklar linje, der var bøvlet lidt med formanden. I starten af partiets historie var formanden Thøger Thøgersen, det er ham, der er til højre på billedet. Og så senere blev det så Axel Larsen, som vi også vil snakke lidt om, som er til venstre på billedet. ja, og det var netop med ham, at gennembruddet kom fra DKP. Men Axel Larsen, han var født i 1897 og døde i 1972. Til at starte med var han i sin politiske karriere, hvis man kan sige det på den måde, var han tilknyttet Socialdemokratiet, mere ekstreme venstrefløj under i hvert fald Første Verdenskrig. Men han var skuffet over, at de ligesom ikke var røde nok, de ikke var socialistiske nok. Så han brød med partiet i midten af 20'erne og sluttede sig til DKP. Og stillede faktisk også op som folketingskandidat for dem. Men mens han var medlem af DKP, så blev han sendt på en slags kommunistisk dannelsesrejse til Moskva. Han skulle gå på den Leninskolen i Moskva, en meget prominent skole. Problemet var bare, at under det her ophold i Moskva var han faktisk del af en opposition internt i det sovjetiske kommunistparti, som modsagde Stalins idéer. Så da Stalin tog over, så var han lidt i nogle problemer. Og det gjorde så, at han blev sendt kortvarigt i eksil, og derefter ligesom accepterede Stalins kommunistiske og marxistiske idéer. Men han vendte tilbage til Danmark og DKP i 1929 for at blive formand 3 år senere. Og pludselig så begyndte succesen at rulle ind for DKP. Og i langt højere grad end før fulgte de, som sagt, fulgte de i langt højere grad end før idéer fra Moskva. I det de som sagt før, de var talerør for nærmest for Moskva for Danmarks vedkommende. Og så kan vi også sige, at Axel Larsen og DKP i det hele taget rent faktisk gjorde en stor indsats i modstandsbevægelsen og var meget indflydelsesrig på det område. Og det gjorde efter krigen, at Axel Larsen endte med folketingsvalget i 1945 med det højeste antal personlige stemmer, og partiet DKP med hele 18 mandater i Folketinget. Ja, og hvis vi går videre med hovedpunkterne i kilden, så er det et partiprogram, og de indleder den her kilde med deres principielle program. Det vil altså sige, hvilke grundværdier og grundpolitiske tanker bygger de partiet på, og deres holdninger på. Og man kan jo sige, at det gik jo efter de marxistiske idéer, så det var, at man modarbejdede den her, hvad man mente var en udnyttelse fra kapitalisternes side af. Og det her principielle program er en forklaring på netop, hvorfor de kommer med de her forslag.
Så derefter kommer arbejderprogrammet, hvor det er lidt mere konkret. Og der er de økonomiske og sociale krav, som altså generelt bygger på forholdene skal være bedre for arbejderne. Det her skal ligesom ske en omlægning af samfundet. Der skal nu være kollektive goder, altså produktionsmidlerne skal tilhøre samfundet. Et eksempel for teksten er samfundets overtagelse af større virksomheder, herunder alle jernbaner, dampskibsselskaber, banker, storfabrikker, telefonselskaber og mere. Bedriftsråd valgte af respektive bedrifters arbejdere, funktionærer administrerer under samfundets kontrol virksomhederne. Så det vil sige, at altså arbejderne står for deres egen skæbne, og de skal ikke være afhængige af den her patriark og være afhængige af den her arbejdsgiver, der skal undertrykke dem. Der er så også de politiske og kulturelle krav, og de var generelt præget af de her frihedstanker, og der skulle ikke ske nogen ikke-folkevalgte beslutninger. Derfor kommer de som eksempel på at monarkiets afskaffelse, hvor de så i stedet for vil tilføje et kammersystem, og de foreslår også en afrustning. De siger direkte, principiel nægtelse af alle militærudgifter til den kapitalistiske stat. Til sidst er der så partiets love, hvilket kan betegnes som partiets vedtægter, altså i hvilken henseende må du bruge partiet og dets navn. Og der er det værd at lægge mærke til paragraf 3, som hedder, at alle partiforeninger er underkastet partiets love og beslutninger, samt de afdelingslove, der vedtages på afdelingens generalforsamlinger. Disse skal dog være i overensstemmelse med partiets love og godkendelse af forretningsudvalget. Ja, og hvis det ikke var tydeligt nok, så kan vi sige, at tendensen i forhold til den eksisterende samfundsstruktur jo er meget negativ. Er jo trods alt et kommunistisk partiprogram. Og vi har valgt et citat, der også er med til at belyse det. Det kapitalistiske samfund har mere og mere udviklet sig til at fratage arbejderne alt ejendomsret til produktionsmidlerne, samtidig med at det kapitalistiske profitbegær har gjort produktionen mere og mere planløs. Og det er jo som sagt et meget tydeligt eksempel på den her ekstremt negative tendens i forhold til samfundet dengang. Det er jo klart, at det er jo et partiprogram, så der ligger jo en klar subjektivitet. Men på den anden side, så har vi også bemærket ved det her program, at der er ligesom ikke noget mudderkast, der er ikke nogen partier, der bliver svinet til. Det er sådan meget på sin vis sobert på den måde. Og ja, som citatet der står også ligesom viser, at proletarer i alle lande forener eder. Ja, det er jo igen bare et eksempel på det kommunistiske program, og hvor negativ tendensen er i forhold til den eksisterende samfundsstruktur. Ja, og hvilke historiske begivenheder kan kilden være med til at belyse? Og vi snakkede om, at det var selvfølgelig selve kommunismen som ideologi, altså dens indtrædelse på verdensscenen som acceptabel, det kan man vel altid diskutere, men i hvert fald som ideologi bliver den jo kan den her i hvert fald høj grad være med til at belyse. Og så kan kilden som en også være med til at belyse den russiske revolution, jo, som hvor hele de kommunistiske og marxistiske idéer måske blev accelereret i høj grad, men også den større politiske indflydelse til venstrefløjen og den måske mere ekstreme venstrefløj i mellemkrigstiden og selvfølgelig også efter krigstiden. Det kan kilden også være med til at belyse. Og som vi sagde før, modstandsbevægelsen kan den som sagt også være med til at belyse. Ja.